Hello YouTube! TT Gamer og Erik Isbjørn her. Ja! Vi skal spille noget survival sammen på LAN. Ja! Okay, så jeg dig. Ja. Undskyld, det er Egon. Her, bare slå Isbjørn, tak. Okay, kom. Skal jeg have kameraet Vi ordentligt? skal ud og finde noget træ. Nå, der er noget træ. Vi står lige inde på træ. Ups. Fail. Det er min første gang med det her texture pack, så det skal nok se fucking sejt ud. Ja, jeg har også lige fået mig en ny texture pack her. Den skal jeg lige prøve at lave en video sammen. Eller med her. Hvad er det Good Morning Craft, du har? Jo. Hey, det eneste wooden ting, du skal lave er en pickaxe, ved du hvad? Ja. Okay, vent. Nej. Nå ja. Jeg skal lave en hoe. Wooden planks. Det er... Jeg laver en crafting table, så okay? Okay. Tager du noget wood? Ja, jeg begynder bare at hakke. Hakke. Hvor skal vi sætte vores hus ind til at starte med? Skal vi finde en grotte, eller hvad? Nej, vi bor ikke under jorden. Vi skal bo som konger. Prøv lige at vente. Bare lige starte. Fordi konger starter jo også nedenunder. Gør det ikke? Hvad gjorde du? Hvad gjorde du? Jeg tippede dig helt. Hey, okay, slå på mig. Kom her. Jeg skal... Se! Ej, lige stående med dig. Sådan der. Slå mig op. Tak. Værsgo. Nej, du skal ikke slå mig. Ja. Jeg så en pumpkin eller sådan. Jeg så en pumpkin dernede. Jamen, jeg tilbød dig bare hen til mig. Så vi er helt vildt meget langt væk fra pumpkin. Okay, Nej. hvor skal vi sætte vores crafting table hen? Hen ved det her vand, eller hvad? Nej, kom herover. Der er en by. Hvor? Er der en by? Ja. Sej, så laver vi bare vores hus ind i den kirke, eller hvad? Nej, vi laver det bare derinde henad. Hey, er der dungeons på den her map? Egentlig ikke. What the fuck? Dæmonhest. Prøv lige at se. Dæmon, hvor er du? Nå, der er du. Hallo. Tak. Ja, vi har lige fået noget snacks her. Ja. Er det ikke sådan nogle pomfritter, synes du? Hvad? Jo. Hey, der er en skeleton. Hey, vil du have et jernsvær? Jeg fandt lige et. Har du ja? Hvad er det her? Det er... en villager? Ja, her. Ej, hvor ser den så? Jeg fandt det lige. Jeg fandt også 3 diamonds. Ej, hvor ser det her Hey, sæt lige crafting table. Okay, ved du hvad, vi sætter det inde i det her penishus herovre. Her. Okay. Jeg skaffet os lige 2 op år. ad den her trappe her. Herovre. Det er vores crafting table. Okay. Skal jeg lige lave en pickaxe? Det gør du bare. Okay, hvorhen var det? Jeg laver lige alt om til planks. Der var ingen der. Det lignede bare. Okay, hvor fanden er du henne? Hello. Er det ikke lidt skøre? Hvad hedder det? Nogle skøre? Papir. Villagers ind i det her. Bog. What the fuck? Shit, jeg har kun 10%. Skynd dig hen en oplader. Ja, det er et nightmare, det her. Fuck. Okay. Er min oplader langt nok til at nå det her, tror du? Prøv at kigge. Skriv ind i comments, om min oplader er langt nok eller ej. Hvis I gætter det rigtigt, så får I en månedstur til Hawaii. Ja! Så skynd jer os. Gæt. Månedstur til Hawaii. Altså, Okay. I får ikke nogen. Selv Nej. om I gætter det. Bare sådan, fordi vi kan. Erik, Ja. prøv at se, hvor jeg er henne. Hey, skal jeg også lave en wooden økse? Nej. Hvorfor ikke? Nå ja, der kan jeg bare mindstone med det her. Det er lige en ting. Jeg har diamonds. Hvad så? Jeg har diamonds. Har du diamonds? Ja. Hvor mange har du? 3. Kan jeg få 2 eller 1? Hvorfor? Så kan jeg lave en shovel. Og så kan du lave et sværd. Eller har du allerede sværd? Hvad? Jeg har allerede svær. Der du er. Hvor finder du dem? Jeg fandt den inde ved en smed. Inden en smed? Ham derovre. Kom, skal vi gå ud på eventyr. Vent lige. Hvor var vores hus henne? Hvad så? Hvor var vores hus henne? Vores hus er den der penishus derovre. Kan du ikke se? Der er vores penishus. Den der. Nå, det står penishus. Ja, det er store penishus. Nice. Hey, men jeg har næsten ikke noget mad. Har du noget mad? Nej. Shit. Så kan jeg lige sætte en kiste. Her er noget mad.
Sådan der. Nu har vi så ovne. Obsidian. Har den droppet? Nej, kun lette. Er der ikke nogen køer tæt på, jeg har kun 3 med? Hey, der er carrots herovre også nu. Jeg begynder lige på vores portal allerede nu, for jeg havde lige noget obsidian. Portal? Ja. Hvor meget obsidian har vi? Hey, du ved godt, at du kan lave... Hey, hvor mange sten Kan man har enkelt det? Skal jeg tjekke. Hvad for noget? Hvor meget sten har du? Sten? Jeg har ikke særlig meget sten. Jeg mangler et stykke obsidian. Jeg ved ikke, om man kan lave den sådan her. Det er bare noget, jeg har fået hørt. Man kan lave det med lidt glas og noget lava og noget vand. Hvor er du henne? Nej. Hvad? Er du inde i vores penishus? Ja, jeg er ved penishuset. Okay. Men har du noget mad? Nej. Ja, vi har lidt mad lige foran computeren. Ja. Prøv at gå hen og højreklik på en af de der mærkelige mennesker. Nørd! Hvor er en af de der mærkelige hvad? Erik, prøv lige se. Nørd. Hvor? Nørd. Er der nogle nørder her? Ja, og lige en ting. Ikke mig. Mig og Erik, vi sidder ved siden af hinanden, så hvis I ikke hører ham særlig højt, så er det altså derfor. Ja. Nå, kan jeg ikke lige mine det her stone? Ja, det kan jeg. Er det ikke stone det her? Cobblestone? Nej, det er gravel. Shit. Vi skal have noget stone. Så. Har du stone? Lige nu? Ja. Nej. Jeg er læder. Har du lavet? Jeg går i gang med at skaffe mega meget læder. Nej, jeg har et får herovre. Jeg nakker dem. Man får mad ud af dem nogle gange. Tror jeg. Ja, jeg har uld og lidt... Hvad fuck er det der? Det er mad. Nej, det der. Nå, det er sheets. Sheets. Nå, ja, Den kan vi plante. Bare lede efter heste og så nakke dem. Så kan vi få læder, så kan vi lave armor. Men jeg får hele tiden gravel. Og ikke... Ja, og YouTube, hvis I ikke har lagt mærke til det, så har jeg lige været inde og lavet et nyt skin. Jeg blev træt af det gamle. Ja, og nu har jeg noget stone. Så kan jeg lave et furnace til os, så kan vi bare lige lave vores mad. Jamen, jeg har en furnace. Kunne du ikke have sagt det lidt før, nu når jeg sidder og miner med stone? Jeg nappede dem hen ved smeden. Du nappede dem bare. Jeg stjal dem. Vi mangler kul. Ej, ved du hvad? Jeg bruger bare noget træ. Ja, okay, det kan man. YOLO. Jeg gider ikke til at lave Hvor er du henne? kultræ. Er du inde i vores penishus? Jeg er henne i penishuset. Nu er jeg sgu mad. De her villages er så skøre. Jeg gravede ikke. Hey, Thomas, vi kan også lave en secret base inde i den her well. Bare hvis vi får et skilt. Skal vi ikke det? Har du med mad? Skynd dig. Hey, jeg kan ikke komme ud af den her well. Jamen, jeg kommer og hjælper. I'm coming for you, nigger. Tak. Hey, har du nogle ting, jeg ikke har? Nogle ting? Ja. Jeg har diamonds. Nej, at du kan give mig. Nå. Noget jern eller sådan noget. Så kan lave en bedre pickaxe. Du må få min pickaxe, jeg kan lige op og lave mig en af diamond. En af diamond? Ja. Kan jeg så få den sidste diamond? Jeg har kun 3. Nå, jeg troede du havde 4. Hvad er det her? Nå, er det en chest? Putter lige mine ting i. Jeg lægger lige pickaxen i. Jeg lægger også lige mine ting i. Det er crafting table. Jeg har Skal 2 gravel, jeg ved ikke hvad jeg skal med. Har du noget mere mad? Noget mere mad? Ja, jeg har... Jeg prøver lige at give dig en. Ja, hvor er du? Nej, bare læg dem i ovnen. Eller kisten eller noget. Jeg går ud for at finde mere læder og mad og whatever. Nå, jeg har noget træ, jeg brænder... Jeg har... Noget oak Jo, træ. jeg fandt køer, så jeg både får læder og mad. Ja. Jeg putter lige noget mad ind i ovnen. Ja. Hey, jeg har 3 lader. Hvad kan jeg lave af 3 lader? Kan man lave noget af 3 lader? Nej, tror jeg ikke. Jo, en bog. Hey, vent, hvordan ser en zombie ud ved dig? Mega retarderet. Jeg kommer ud og hjælper dig. Jeg har et iron sværd. Det har jeg jo. Dør, zombie. Nej, de gør sådan en lille smule mad. Ja, jeg fik 2 ansigter. Jo. Hey, hvor er du henne? Jeg er herhen. Hvor? Er du tæt på vores penishus? Nej. Jeg er rimelig langt væk fra huset. Fuck dig, zombie. Jeg fik dirt. Oh shit. Ingen æderkop. Jeg havde æderkopper. Hvor fuck er du
henne? Nå, du lever lidt. Oh shit! Creeper med molebryn. Er der creeper med nogen? Ja, ved mig. Fuck, der er mange heste. Fuck, nej, jeg har næsten ikke noget liv. Over til penishuset. Jeg har snart heller ikke mere liv. Jeg skal nok bare hen til penishuset. Ja, så mødes vi bare der, og så går vi ud på et adventure i morgen. Hey, har du noget uld? Uld? Det der, man får, de der hvide bloks. Jeg har haft et stykke, det brugte jeg til at lappe det hul, jeg lavede. Hen ved den der brønd der. Nå, så tager jeg. Hey, vil du have et stykke kogt kød? Ja tak. Så giver jeg den ting. Okay. Hvor meget lader har du? 3. Har du zombiehoved? Nej, det er bare mad. Det er bare fordi jeg har tekstpack, jo. Nå, det er rotten flesh? Ja. Sejt. Her, vil du have... Her. Ej, jeg spiser dit opkast. Nom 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 nom. Tag lige den iron pickaxe, tak. Hey, jeg laver lige en iron shovel til mig. Kan jeg løbe min nye hat? Hey, kan jeg lave de der 4 iron ingots? Ja, du må godt få en hat. Må jeg få en hat? Ja, jeg har lige lavet den til dig. Jeg har et par sko. Hey, må jeg lave de her 4 iron ingots i en shovel og en pickaxe? Du har den pickaxe. Nej, jeg mener en shovel og en økse. Nå, ja. Okay, så gør jeg det. Lige snart jeg har fået noget mere mad. Nå, jeg skal lige have nogle sticks. Jeg tror her i morgen, så går jeg ud af miner. Ja, jeg kommer med det. Kom nu med noget mere mad. Jeg er sulten. Sådan, nu har jeg... Jeg har ikke Jo. noget. Men det har jeg. Se min bjørn excited lige nu. Prøv lige at kigge hen til mig. Jo. Okay, i det her texture pack ser den meget sejere ud. Prøv lige at se. Prøv lige at se. Jo. Sådan der. Så er jeg klar til at gå på eventyr. Kan jeg få Okay, ved du hvad? I morgen går vi ud og finder noget uld. Hvorfor ikke gøre det nu? Ja, okay, det kan vi også. Vi har svær så. Hvor er du henne? Jeg skal lige holde øje med dig. Nej, vi render bare rundt ud over det hele. Hvor er du? Nå, du er inde i byen. Okay. Jeg har et Nå, stykke der guld. er du. Okay, jeg holder øje med dig. Jeg har et stykke guld. Ja, du smadrede det ikke med et svær, gør det? Nej, shit, jeg har kun 3 hjerter. Her er noget mad. Hvad? Jeg har lige smidt noget mad. Hvor? Okay. Pas på baby-zombierne. Au. Shit, fuck, der er mange zombier. Nak skelettet. Nej, bare løb. Ind i penishuset. Fuck, jeg døde. Undskyld. Nej. Undskyld, jeg tager dine ting. Bare rolig. Okay. Ind i penishuset og bliv der. Jeg kommer. Jeg løber lige så hurtigt ind til dig. Jeg gemmer ind i et andet penishus. Hvorfor lagger det så hurtigt? Eller hvorfor lagger det så meget? Er du sikkert inde i huset? Nej, der er ingen dør. Er det ikke nogen dør? Jeg prøver bare at se, om jeg kan nå hen til vores penishus. Er der ikke nogen dør inde i penishuset? Nu er der. Eller. Ja. Det var et andet hus, jeg var inde i. Det var ikke penishuset, det var en anden. Kom ind i huset. Kan du ikke? Er du inde? Jeg har smidt dine ting op i. Ej, hvorfor teleporterede jeg tilbage til... Prøv lige vent, jeg gør dine ting. Værsgo. Så jeg teleporterede tilbage til spawn. Nej, jeg har lige teleporteret dig over til mig. Det var skørt. Jeg har kun en halv hjerte. Skal jeg lige slå dig ihjel, og så TP dig hen til mig? Okay. Bare lige respawn. Sådan der. Så lige TP dig hen til mig. Der, jeg har TP'et dig hen. Nej. Se. Nå, nu. Undskyld, men min ting lægger meget. Jeg kan bevæge mig lige nu. Thomas. Hvad? Jeg kan ikke bevæge mig lige nu. Hvem er god? Nå. Det er sjovt. Du kan ikke Brilliant. Undskyld. Jeg gør den nedfra. Du skal ikke dræbe mig. Er jeg skeleton ind i huset? Hvad med luk døren? Nej, what? Så kom du ned. Nu kan jeg bevæge mig igen. Jeg bruger bare død til at fikse det. Jeg har fået 2 stenbloks. Jeg brugte død til at fikse det. Død Kan jeg virker få altid. mine ting tilbage?
Ips, sådan der. Jeg har smidt det lidt op i. Jeg smider også lige alt læderet op i dirtet og uldet og buen. Sådan der, det der. Det er da Russian fish. Tak for tingene. Nu skal vi fandme ud og have en Jeg dirt. går ikke ud. Jeg går ikke ud før i dag. Whatever. Jeg går ud og leder efter får. Er der noget mad i det der? Hey, der er en bue. Ja, det er mig, der har lagt den i. Zombie brains. Fucking sjovt. Hey, bliver man forgiftet, hvis man spiser rotten flesh? Ja. Jeg vil ikke foreslå dig at gøre det. Hey, hvad har du egentlig for noget over? Jeg har jernsko. Jernsko? Er du sikker på, at du ikke vil med? Aha. Så det bliver altså stå, hvis jeg teleporterer dig hen til mig nu. Nej, ikke gør det. Ikke gør det. Ej, det var sjovt. Jeg bliver bare herinde og gør rent i huset. Okay. Håber jeg ikke, der er noget snavs tilbage, når jeg kommer. Jeg dræber lige nogle gris. Ja, okay, det må det godt. Og hvis Jeg du fik kan finde bacon! nogle får- Hallo, jeg fik bacon! Gjorde du? Ja. Hey, og hvis du kan finde nogle får, så... Ja. Bare lige tag det, okay? Jeg elsker det her texture pack. Elsker du den? Vil du giftes med den? Jeg vil godt bolde den. Nå, det lyder fandme dejligt. Jo, jeg fandt nogle får. Ja, Dø. Men jeg teleporterer mig hen til dig. okay. Måske jeg steg hen til mig et par gange, men... Ah. Hey, Ja. det er dag igen. Yay. Jeg er lige ude og hente noget mad til os. Hvad? Jeg har ude og skaffe en masse mad. Jeg har allerede 16 bacon. 18 Dag bacon. igen, det er godt. Så kommer jeg ud. Okay, hvis du vil vide, hvorfor jeg ikke tør at gå ud. Jeg tror lige, jeg har Minecraft for en uge nu, eller sådan noget. Oh shit, lag spike. Nå. Hvor er du henne? Hvad? Jeg er ude at drikke for. Kan du ikke lige teleportere mig hen til dig? Hvorfor? Fordi jeg vil gerne også dræbe nogle får. Jamen, jeg har dræbt alle forne. Og så vil jeg dræbe nogle bacon. Grisene. Bacon gris. Jeg kan du ikke lige teleportere mig hen til dig? Ikke lige nu. Fuck, så skal jeg bare gå hen til dig. Hvor er du henne? Jeg har en. Jeg kan ikke gøre noget med det, mand. Jeg skal lige bruge dig hen i huset. Fordi ellers skal jeg ikke komme derhen. Jeg skal bare lige have en halv stik sådan der. Jeg er ikke inde i huset lige nu. Okay? Kan du lige gå derhen? Ja, jeg går derhen. Er du tæt på? Nej. Jo, du er nogenlunde tæt på. Sådan der. Hvor er du henne? Så der er du. Hallo. Jeg kan bare TP-hack. Totally TP-hack. Det er overhovedet ikke bare fordi jeg... Ej, jeg skal bare skrive TP næste igen. Så til nej. Sådan der. Prøv at løbe væk, så kan jeg følge efter dig. Er du klar? Okay. Hvor fanden er penishuset? Nå, ja. Der er penis. Jo. Jeg går lige op og... Kom, vi skal ud af mine nu. Ja, jeg ved. Skal vi ud af min? Ja. Jeg skal lige plante de der oak saplings. Eller ved du hvad? Hey, jeg laver lige seng til os, okay? Ikke? Ja. Jeg synes rigtig, vi skal slutte af nu, og så kan vi... Ja, måske finde min video mere senere. Ja, det kan vi godt. Så, Hallo YouTube, ses! hello! Vi ses!